20 sekunder til det. Ej, ja, det der er så Indmands æblestafet. 3, 2, 1, gå! Du skal have hele æblet. Ind i skroget, ind i skroget. Nej, fingrene i skroget, ja. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, indtil omgang, indtil 11, 10, og lav tilbage. Gør det lidt. Ej.